Lav Frank, min kampen spiller i dag, må jeg sige, du, du styrer forsvaret du er nede flot, de agerer og er sikker i dine, din pasninger og så videre. Du plejer også at spille lidt længere frem, er du ved at og, og, falde godt til dig nede bagved. Ja, det er det helt sikkert. Altså, jeg har jo prøvet at spille ned i bagkæden, så jeg synes, det er dejligt at være tilbage, men, men det er selvfølgelig også, man skal selvfølgelig lige vende sig til det igen, men det er dejligt at være tilbage. Men det virker lidt til, at du også tager dirigentstokken, altså forstået på den måde, du dirigerer rundt med dine, dine holdkammerater øh, der fra, så øh, på den måde, der, der er du en af dem, der går ind til ansvar. Ja, øh, det er jeg jo, øh, men det, det er også det, jeg synes, der er fedt ved at spille, at man øh, dirigerer, men jeg forventer da også, at, øh, at alle de andre, de går ud og, og kommunikerer med hinanden, og, og vi, sammen er, vi sammen står sammen om at og nå det mål, vi gerne vil. Det var et helt andet udbehold i dag, end vi så, øh, Mokø. I kommer også øh, godt fra start i dag. Der er bid i taklingerne. Det, er en, det er en god vilje at fejle, I lægger for dagen. Står du alligevel alt ærgerligt over, I, i ender med at tabe 2-0? Ja, lige nu er jeg, men øh, når jeg går hjem og ser kampen igen, så, så er jeg faktisk stolt over det, vi leverer. Det er jeg helt sikker på. Jeg synes, øh, hele vejen rundt går vi ind og leverer et godt et stykke arbejde. og Vi går ind og, og fejler, og vi driller dem også lidt, så det, det er jeg meget stolt over. Ja, I viser også noget mentalt, fordi det der med at rejse sig efter sådan 7-2 i første kamp, og man tænker, at nu kommer HB Køge herude, som måske U19-træneren, så er jeg lige han havde dem som en af favoritterne til at blive faktisk. Så, så, er det okay at komme ud med sådan en indsats, som vi gør i dag. Ja, det synes jeg helt sikkert, det er. Jeg synes bare, det er fedt, at vi kan drille dem lidt, og, også snakker med nogle af de uh, modstanderne, og de siger egentlig, at at, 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 at de slår sig lidt på, så det, det smiler jeg lidt over, for det, det er sgu dejligt at høre. Hvad, hvad sagde Martin til jer efter kampen? Altså hvad er det, han han lige hiver frem og siger til? Jamen altså, at, at vi har rejst os fra sidste kamp, og at, at vi egentlig også godt kan være stolte af det. Men øh, næste kamp skal vi også bygge yderligere på. en øh, kamp hver gangen og så, øh, så må vi bygge op den vej. Og nu venter så det første lokalopgør mod Fortuna Jørgen. Hvordan ser du frem på den kamp? Jeg ser rigtig meget frem til det. Det er jo mit gamle hold, jeg spiller mod, men det bliver også en hård kamp, og en kamp, hvor vi skal gå ind og fejle igen, men jeg, jeg er helt sikker på, at vi godt kan drille dem lidt. Og så plejer det at være sådan med, at når de her tidligere spillere de vender tilbage og skal møde sin tidligere klub, så må man kan godt lige vise lidt ekstra. Ja, det vil man helt sikkert, og det, det vil jeg da også gøre. Det håber jeg da i hvert fald.